Jeg er egentlig skødet som en overnaturlig sten. En overnaturlig indgang til fortid og nutid blandet sammen. En overnaturlig rejse til en overnaturlig fremtid uden fodfæste. Uden blik for andet end kroppen, der dør. Man kan sagtens værdsætte poesi uden at have en masse forhåndskundskab om det. Du tale i timevis, og du den gnist i mine øjne fra startet. Nu du viser mig noget andet end nære, der drikker Coca-Cola og flaske. Nu du viser mig noget andet end dreng, der går rundt og siger pik på engelsk til mig og bare griner i min ansigt. Poesien er et andet rum, hvor man kan skabe nogle nye broer, nogle uventede broer mellem forskellige mennesker og stemmer. Dø. Drikke øl, dulme smerter, frygte at falde om. Det er stadigvæk en snæver genre, selvom der er kommet et meget større publikum nationalt de seneste år. Men derfor synes vi også, at den stadigvæk har brug for et særligt fokus. Beden til Borden, brølekor til Bremsespor, blasfemi til Bimmelim, bandbulle til Bålbale. Langhedrædsens fugle står en vagt på toppen med jord på øjenlågene, med lukkede øjne i glemt i den indre massekasser, kommer i alle længder, aldrig ophører, vil gerne sige. Udover søen lyset mod aften. Bag målhuset ved robanen, de sædvanlige tre indvandrerbørn med deres udbordede knallert. De er som mig, rustent jern og spildolie, holdt sammen med tape. Går ind på værelse, lysår og lysår, gennem rummet, gennem... Siden blev det aldrig rigtig godt. Der var ord, der ikke skulle have været sagt. Der var grænser, der... Så er der igen i dagene 5. til 13. marts, Lyrik Festival i Odense. Odense Lyrik 2016 er den 10. af sin slags. Og igen i år er det forfatteren Cindy Lynn Brown, der sammen med Finn Wiedemann har holdt fast i, at lyrikken skal have sin egen festival. Bare gå og gå dyr. Selvom der er sket meget, når det handler om årets kunst i Odense, siden den første større lyrikfestival i 2007. Altså, jeg brænder stadigvæk for poesien og for at få den ud til et bredere publikum. Og jeg sætter stor pris på alle de spoken word aktiviteter, der er kommet. Men spoken word, det er bare meget bredere end poesi og lyrik. Og vi samarbejder gerne med dem. Vi har også både lavet oplæsningsarrangementer under spoken word og skriveværksted under spoken word, og det synes jeg er fedt. Men jeg vil gerne have en festival, hvor det er poesien i sig selv, der er i centrum. Og så er jeg også glad for, at den er uafhængig af H.C. Andersen Festivalen, og derfor kan ligge her om vinteren eller foråret, hvornår det nu kommer, i stedet for midt i sommerferien, så man bedre kan henvende sig til studerende, litteraturstuderende og andre studerende også. Så vi synes stadigvæk, at den har et værd i sig selv, og at der er en rigtig god synergi imellem de forskellige festivaler. Kasu, pushu. Hvad hjælper den skudsikre vest, når døden kommer fra hjertet? Kasu, kalle, bi. Deprimeret? Nej, det er bare min indkøbsvogn, der trækker skævt. Som tisseldrum driver i vinden, og regnen langsomt fylder en mælkejunge, et fuglebad, og solen tørrer en skjorte på snoren. Aldrig mere det knald, den smag, metal, mynte, sprit. Odense Lyrik 2016, der afvikles på flere locations i Odense Centrum,
Teater 95B, Studenterhuset, Nordatlantisk Hus, Studiestuen og Centralbiblioteket har i år et tema, der hedder Broer, og festivalen byder der også på pop-up-læsning på Byens Bro den 6. marts. Solbrillerne fjerner jeg fra ansigtet et øjeblik for at undersøge de blinde pletter, hvor jeg glider gnidningsfrit mellem sprog fra det ene til det andet uden tøven og snublerier, hvor jeg lyser op som et snefnug i ventesalen. Det kommer så let til mig at skinne, sådan at jeg ikke får øje på skrænterne og den vakkelvorne hængebro Just Another Day, hvor kraverne finder sammen i tosomhed, og ingen gider stå på de tog, når det endelig ankommer. Solbrillerne virker jeg fri. Jeg har glemt, om øjnene stadig er grønne i skyggen. Nu har I så i år lavet et tema, der handler om broer. Hvorfor? Ja, altså jeg synes, der har været det sidste års tid siden sidste festival, har der været en masse debat, som i hvert fald ikke har handlet om at bygge broer, men som har handlet om at skabe skel imellem mennesker, og vi synes noget af det, lyrikken netop kan, det er, at den kan skabe rum til, at man kan lytte til forskellige stemmer, der kan sige noget mere nuanceret end det, man kan læse i diverse Facebook-kommentarspor og hvad har vi. Og vi synes, det er rigtig vigtigt at bygge broer og skabe forbindelser imellem forskellige slags mennesker, forskellige stemmer, så vi har tænkt i at skabe samarbejde for eksempel med Café Venligbo og med alle mulige forskellige instanser. Og derudover så er der jo også det, at Odense selv har fået to nye broer, som i hvert fald den ene som cyklist har jeg sat stor pris på, og derfor passer det ligesom symbolsk godt i år på flere måder med at skabe broer, og vi synes bare, at det er et rum, altså poesien er et andet rum, hvor man kan skabe nogle nye broer, nogle uventede broer mellem forskellige mennesker og stemmer. Æblerne falder ikke her i nærheden, men langt, langt fra deres stammer og helt ud at gemme sig i verden, tag bind for øjnene, ikke noget med at kigge, hvem der ligger på knæ, sidder og knæler foran din krop, ikke noget med at pudse vinduer, ikke i september, det hører sig ikke til. Det sker, at vi ikke vil give hinanden kørelejlighed. Heller ikke forældre og afkom må klare sig selv på græsplænen. Sådan et mislykket miskmask kan reddes med kanel og mørdej, så ingen kan se den kiksede bund. Der er ikke noget lumpent ved det. Camouflage er ikke det samme som snyd, og ikke det samme som at gå sulten i seng af mangel på overførsler og hemmelige punkter. Bag den strikkede cardigan gemmer glatte landskaber sig, plantager og landeveje, der er langt, langt til den nærmeste banegård. Og hvis du ikke synes om betingelserne, er du velkommen til at forlade os. Der gives ingen refusion. Der kommer lyd ud af alt, og mørke lægger sig ned i halsen mod lungerne. Som Giro 413 og familiejournalen i en muterende provinsby med skrå vægge, skunk. Som nævnt så breder Odense Lyrik 2016 sig med et omfattende program over 8 dage, hvor der udover et par skriveværksteder og foredrag er masser af oplæsninger, hvor de fleste er koncentreret i Teater 95B, weekenden 11. til 13. marts. Man kan sagtens værdsætte poesi uden at have en masse forhåndskundskab om det. Altså, det er jo ikke ligesom i skolen, hvor jeg tror mange dansklærere har skabt et billede af, at poesi er sådan en rebus, man skal sidde og oversætte og forstå, og at det kan være meget abstrakt og lukket. Sådan behøver det jo ikke at være, ligesom man også godt kan værdsætte et maleri uden at vide alt om billedkunstens historie. Så kan man også både, nogle digtere kan være helt enormt sjove, og andre kan man blive rørt af, og de kan skabe billeder ind i ens hoved, og alt det kan man sagtens nyde, uden at man behøver at være en nørd.